til noget. Jeg kan ikke lide at snakke ud. Jeg kan ikke spise med dine patter. Nej. Jeg kunne selv tage ud af i brug. Hvad? Og det er sådan en stol, jeg har her. Jeg prøver at sige den der sjove lyd, men jeg kan ikke. Det lyder meget ret. Ja, jeg kan godt høre det. Jeg kan ikke, når man ligger ned. Jeg vil filme dig og tage billeder. Filmer. Nå. Jeg troede til billeder. Hej, Jeppe. Hej Jeppe. Tak. Ej, det er fair. Så. Meget. Jeg tænder for det. Jeg tænder også på det. Og det er bedre sent end aldrig. Jeg tror, jeg lægger det hen på Facebook. Og Tine dør. Ja, nej! Det var entusiastisk. Okay. Lad os få. Det var så Lærke. Tyk faktisk kop. Hey! Jeppe! Så jeg sætter mig her. Og Tine ligger bare. Jeg er på model her. Er model? Det er med. Det er med. Vi tager et billede her. Det er Tine. Lad mig holde op. For billedet sammen med resten. Lad mig holde op. Jeg finder dig. Fræk Tine. Hun gør det faktisk. Jeg har gjort det med mig. Jeg kan ikke misforstå det. Ja, lad mig se. Det ved jeg sgu ikke. Det var bare mig, Tine. Jeg ser lige ad til dig. Ja, jeg troede, det var Lasse. Så Tine. Så. Skriv mig væk. Jeg lægger dem ned godt her. Jeg er kameramand. Filmer du eller hvad? Ja. Jeg lægger den ind på Facebook. Nej, det gør det ikke. Jo, jeg gør. Det gider ikke vise. Det er en pat. Patter ligger bare det her. Nej, Lasse gider Jeg kan ikke komme op. Nej. Lasse, kan du ikke lige tage lidt på liv eller et eller andet? Hun er sådan helt ude for kameraet. Jo, det kan jeg godt. Au! Det er jo kærester, så jeg kan huske mig, det må vi gerne. Fuck, jeg lægger godt op. Så går Lærke bare. Det er nice. Gå væk fra nu. Gå væk fra mig. Det er en rimelig nice vinkel, vi har på det der hoved der, Tine. Ja, det kan være. Nice. Jo, det der er Det er jo så typisk, at det her. Ja. Det er en røv, du kan filme med der. Det vil jeg ikke godt sjovt, at jeg ikke faktisk kommer til at gøre. Nej, det er ikke. Hvem rejser sig op først? Jeg er udelukket. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Jo, du kan, Tine. Nej, hvad holder mig? Ja, for Lasse, så er det dig, der er en kum. Jeg synes, det virker godt, Tine. Det er noget, det ligger. Ja. Nej, du er ikke sammen. Det er mega godt. Tine ligger også, der har hovedet dernede. Og nu, hvor ødelægger. Altså, I siger til, hvis jeg skal hjælpe, ikke også? Jeg kan ikke rette mig, så kan I slippe på mine hænder. Ikke også? Og jo. Det var helt rart. Tine, du bliver bidt af munden, Tine. Hvad? Ja, jeg savner dig. Jeg stemmer som på liv. Og det er sådan, man ordner 2 piger på en græsplæne.